Det her der er en fortsættelse af min første video. På billedet kan vi se et neutron, som er en nervecelle, og hvordan en nerveimpuls kaldet aktionspotentiale rejser gennem den. I den runde cirkel, som vi kan se her, der er en natrium-kaliumpumpe, som er en protein i cellemembranen, der pumper natrium ud af cellen og kalium ind i cellen. Natrium-kaliumpumper arbejder konstant for at opretholde hvilemembranpotentiale ved at pumpe 3 natriumioner ud af cellen og 2 kaliumioner ind i cellen, hvilket skaber en høj koncentration af natriumion uden for cellen og kaliumion indenfor. Og så holder indersiden af membranen negativ, og ydersiden er så positivt. Den gule stjerne, som vi har her, som er ved aksonet, det er der, hvor aktionspotentiale er ved at blive dannet. Aktionspotentialet starter, når membranpotentialet når en vis tærskel, typisk omkring minus 55 millivolt. Dette skal i området, som hedder triggerområdet. Når tærskelsværdien nås, åbner natriumkanaler, hvilket fører til depolarisering. I den første del af aktionspotentiale, det depolarisering, der støder man natrium ind i cellen gennem de spændingsstyrende natriumkanaler, hvilket får ydersiden til at være positiv. I den anden del af aktionspotentialet, det er repolarisering, der åbner calciumkanalerne og kaliumioner strømmer ud af cellen, hvilket genopretter den negative ladning ind i. Aktionspotentialet var omkring 2 millisekunder fra start til slut. Så man kan sige, at grafen viser, hvordan spændingen ændrer sig i cellen under en nerveimpuls. Den starter ved den normale hvilespænding, som er 0. Så skal der en depolarisering, og så går den op over 0. Altså helt op til 50, kan man sige. Og så til sidst falder den tilbage til det normale, eller måske lidt under, og så vender den til det normale igen. Hele det her forløb tager kun millisekunder. For at det der kan ske, skal det oprindelige signal være stærkt nok til at overskride tærskelsværdien, som er det punkt, hvor cellen beslutter at sende en impuls. Jeg håber, det var rigtigt. Det var det.